Jeg hedder Mille, jeg er 44 år, og så har jeg 2 drenge, som er 19 og 16 år. Det bedste ved at arbejde med Forever og mit arbejde, det er, at for det første så passer det ind i mit liv. Det vil sige, at når man er alenemor med 2 drenge, nu er de så store, men da jeg startede, var de små, så er det enormt dejligt, at man kan arbejde, når man vil. Og det betød, at når de kom i seng, så kunne jeg sætte mig i sofaen og arbejde og lave mit arbejde, og ikke være tvunget af at skulle på arbejde i et vist tidsrum. Så det passer ind i mit liv, og hvornår jeg havde lyst. Udover det, så vil jeg sige, det her med at være et forbillede for sine børn, det er utrolig vigtigt for mig. Så selvom at der er mørke tider, det har vi jo alle sammen i vores liv på et eller andet tidspunkt, så kan man sige, at jeg tog Forever ind, fordi jeg så noget lys. Jeg så noget lys i Forever, som kunne gøre en forskel for mig og mine drenge, så vi ikke skulle fortsætte ud af den mørke vej, vi var. Og nu får jeg helt kuldegysninger, og man bliver også rørt, når man snakker om det, fordi mine drenge er jo mit et og alt. Men der var en gang, hvor jeg var på scenen, hvor min største søn, han sagde, mor, jeg kan slet ikke forstå, at du er nået så langt. Og jeg er bare så stolt over dig, fordi du har rejst dig. Vi var helt nede ad skravebunden, og vi har rejst os med Forever. Så Forever er ikke kun for mig et arbejde. Forever er simpelthen mit hjertebarn. Det er en stor glad familie, som er et positivt fællesskab, og det lyder måske meget sådan halleluja, hvis man skal sige det, men det er faktisk sådan, det er. Så det der med at omgive sig med mennesker, som løfter en, det er fantastisk, og man kan få så meget støtte og hjælp. Og det, som Forever har lært mig, det lærer jeg jo videre til mine børn. Så de har en helt anden indsigt i, hvordan man går ud i livet på, end hvis jeg ikke havde været en del af Forever. Så vi er så stolte af at kunne være med, og jamen, jeg bærer Forever i mit hjerte, og det gør mine drenge også.